I some Jonathan come from Denmark. Oh, we have some students in Wellingua or in Denmark and Finland in Greenwich. Yeah, but just they spent pretty more for Colombia. Jeg har altid ønsket at lære lidt mere, fordi man altid snakker spansk til mig, og jeg skal svare på dansk. Og derfor har det altid været lidt kompliceret at skulle snakke det. Så jeg kom her for at lære lidt mere, og skulle læse og skrive og være med sammen med familie, da jeg bor med min morfar. Der er så mange ting, man kan elske den her skole. Skolen er et fantastisk sted at være sammen med nye mennesker og lære andre nationaliteter. Det bedste ting, jeg nok bedst kan lide i skolen, det er nok de aktiviteter, vi laver. Der er mange forskellige aktiviteter på dagen, hvor mandag der har vi ikke så mange. Men fra de andre dage, der har vi mange forskellige ting. Der er f.eks. madlavning, dansetimer. Og i weekenden der har de en tur rundt i forskellige byer, hvor det er rigtig gode er, at vi tager til Guadalhas. Hvor vi var ude og sove i hytte, de havde. Og fantastisk sted, hvor der var vandfald og det hele, og det var et sindssygt lækkert sted. Og man lærer alle de mulige ting om mennesker at kende der. Så det var super lækkert. Og mange ting, vi lærer, og er meget kulturelt, så man lærer mange kulturelle ting på Colombia, så man kan udnytte. Jeg tror, det jeg tager med mig til Danmark igen, det er noget, der kunne have været et fantastisk sted at være. At man har haft en utrolig gode venner, at alle colombianere er så fantastiske mennesker. Super søde og rare og snakke sag. Man lærer alle mulige ting fra dem, og man ender som en person, når man kommer herover. Og det er nok det bedste, at man kunne nok også mad. Det smager sindssygt godt, og man får en masse gode udnyttelse. Og ved Neolængre, ja, man får nok nogle gode mennesker at lære at kende hernede. Du får nogle venner fra livet og mange nationaliteter, okay, som du lærer og udnytte. Så Danmark, jeg mener, I skal komme herhen til Colombia og lære spanske Neolingua. Fantastisk sted og nogle fantastiske mennesker, ja. Så kom glæde jer hernede.